I dag har jeg tænkt mig, at vi skal lave en Orphicast sommerfugleskinne, kalder vi den for. Den er lavet af et stykke firkantet Orphicast more. Den her er 15 cm bred. Man kan også få den i 12 cm bred. Du klipper en kvadrat, og du klipper et hjørne af, og du klipper en diagonal. Sådan så at den kan monteres på patientens hånd på denne her måde. Udover det skal du bruge noget velcro, en loop, og du skal bruge noget hook. Og for at få det til at sidde ekstra godt fast, har jeg lidt Orphicast i 3 cm bredde, for at det passer til. Så skal du bruge sakse, og du skal bruge en varmepistol. Du kan varme Orphicasten op i vand, eller som jeg har gjort her, i en dry heater. Jeg tager den nu. Og når materialet er blødt og formbart, så monteres det på patientens tommelfinger. Man strammer godt til her og låser den. Trækker i materialet, så det kan nå omkring hånden, både på den ene og den anden side. Sådan her. Og beder patienten om at lave pincetgreb. Herefter kan du klippe, så kanten bliver pæn, og lukningen bliver pæn. Det hæfter sig rigtig godt sammen. Sådan. Det her det er en stor hånd, kan man se. Når der går lidt tid, så kan du klippe op, uden at klippe i patienten. Og så har du modellen, som du så skal trimme til. Når den skal af igen, kan det være en fordel at få en tommelfinger indenunder her, og ligesom trække lidt i huden, for at få skinnen af. Sådan. Godt. Så skal den trimmes. Kanterne skal være sådan, så de ikke generer. De skal være rundet. Og vi tester lige på patienten, at det yderste led kan bøjes. Det vil sige, her der skal vi have klippet noget af, sådan så at der er plads til bevægelighed i tommelfingeren. Det gør jeg med det samme. Sådan. Ja, godt. Der skal være plads til bevægelse af håndledet, og det skal ikke genere. Kommer det herned, så klip det af, fordi det duer ikke. Det du så gør nu, det er at varme først lige kort velcroen. Og så sæt den fast på den stump Orphicast du har. Smelte det her Orphicast og sæt det fast på skinnen. Sådan. Monter den på patienten. Så. Det var det. Skinnen kan vaskes med 30 grader i vaskemaskinen i en BH-vaskepose. Så den optimale hygiejne.